Hvad så alle sammen? ML4'erne her, og velkommen til Five Nights at Freddy's VR Help Wanted. Help Wanted 2 burde udkomme på et eller andet tidspunkt her snart, så jeg tænker, nu vil være et rigtig godt tidspunkt at spille det første Help Wanted. Så vi går bare i gang. Bøh. Sådan. Yay! Jeg ved ikke, hvordan lyden er. Forhåbentlig er den god. Den er god for mig i hvert fald. Jeg håber, den er god for jer også. Fazbear Entertainment is excited to join the digital age. And what better way to do that than with the edge of your seat virtual reality experience. Åh, så dystert. Jeg ved faktisk ikke, hvad med underteksterne? Jeg ved ikke, hvordan de ser ud på optagelsen helt præcis. Hej, Fredbear. The majority of them were total fabrications from the mind of a complete lunatic. Lawsuits pending. But we are above laughing at ourselves. Ha ha ha. That's why we've recreated many of these completely fictitious scenarios, lies that you've been fed over the last several years into a hilarious VR game, in the hopes that we can finally move past these childish ghost stories and develop a new relationship with you, as well as your kids. Don't forget the merch, perfect for birthdays. So sit back and enjoy a few scares. Enjoy a few scares, ja, men jeg er en completionist, så jeg skal have det her tape med mig. Nej, det er lige meget, du læser ikke det der. Is not responsible for accidental digital consciousness transference, real world manifestations of digital characters, nightmares, night terrors, night sweats. Oh yeah, digital conscience transfers. Noget siger mig, at de... pisserne er der ikke. Welcome to the Freddy Fazbear virtual experience. Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available. Frightening, det er mit blodtryk her om lidt. You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well. So stay a while and have a good time. And remember, despite the temporary horror you may experience, this is a completely controlled environment and you aren't in any real danger. Fazbear Entertainment not responsible for real danger. Please make a selection from the virtual menu. Jeg ved det. Vi har masser af vi skal igennem, som I kan se. Vi har Five Nights at Freddy's 1. Det er faktisk forkert, det der ad. Det burde ikke være capitalized. Vi har FNAF 2, 3, Dark Rooms, Parts and Service, Vent Repair og Night Terror, som vist er Five Nights at Freddy's 4, hvis du husker rigtigt. Jeg tænker bare, at jeg tager en af dem per afsnit. Så jeg tager et afsnit med hele Five Nights at Freddy's 1. Jeg ved ikke, måske tager jeg dem her også. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg gør det endnu, hvor lang afsnit det bliver. Men, først og fremmest, vi har secrets, vi skal igennem. Vi har secrets, vi skal igennem. Så vi starter med at gå til price counter. Jeg føler, seriøst, jeg er så lav, var der ikke en... Jo, sådan der. Jeg kender min højde. Se, det her, det er mere... Det er mere rigtigt. Uanset hvad, vi skal lige have det tape dernede. Vi skal have den her coin. Yay. Yeah. Vi skal have... Jeg rammer for at blive ikke en væg om lidt. Vi har det tape. Og vi skal have den kassetplayer deroppe. Yes! Yes! Shit! Oj! Sådan der. Jeg kender desværre sådan langt de fleste collectibles i det her spil. Men hey! Jeg vil stadig spille spil alligevel. Han er stadig ikke derovre. Nå. Uanset hvad. Vi har nogle tapes, vi skal lytte til nu. Var det ikke bare tryk på den? Jo, sådan der. Jeg føler, jeg laver igen, jeg skal lige op. Der har vi ham! Halløj, William! Hvis du altså er William, jeg tror, Lorne... Hvad vi tror, Lorne er i hvert fald, er Glitchtrap der. Er William Afton. Og så den ting, der er inde i Vanessa, som jeg faktisk spiller som i det her spil. Er den rigtige William. Og et Burntrap, som vi så så i Security Breach der. Det er mimikken. Jeg tror, det er sådan, vi tror, at loven er i øjeblikket. Så, vi starter nummer 1. Hello? Can you hear me? Ja. Don't exit this room, okay? This isn't a mistake. This room isn't a mistake. Hvad med ham der? Er han mistake? I had to hide logs away from the core gameplay files. In a place that only a beta tester would look. And in a place where the files could be protected. I just really, really hope that the next development team finds this before the game is released to the public. This game has some kind of malicious code in it
that we haven't been able to fully contain or jeg går ud fra, at I mener ham derovre. Jeg går ud fra, at ham I mener. And out of time. But that's not the reason that we're shutting down. Listen, I have to keep this short so the file size will be small enough to fly under the radar. There are more. They may not be in order. Ja, hold det kort, så du kan holde file size nede. Og så laver du, hvad er det, 16 tapes eller sådan noget. Bare gør det kort og sig, pas på ham der. Så simpelt vil det være. I saw for the first time today. There was a character I couldn't make out who it was, standing at the end of the hall. I thought it was just bugged out, so I made a note of it and kept playing. But then it was looking in the window, and not like Chica or Bonnie would. It was like it was actually looking in the window, seeing what I was doing. Mm-hmm. Ja, og det betyder absolut intet. I heard a pretty heated conversation this morning between Dale, our manager, and someone else on the line. It really feels like this project is in trouble, in no small part because of the lawsuit, I'm sure. There has to be a lawsuit. There's no way there isn't. It happened in this building just a few doors down from me. I think it's made worse by the fact that Jeremy tried to tell us something was wrong. But as a dev team, we all just saw it as a challenge to find what the problem was and fix it. Who could have known that? I have to go. Ja, og igen, det der, det er bare dig, der... bare dig, der complainer omkring dit job. Det har absolut intet at gøre med William, eh? And han igen nu. Ja, det er han. Congratulations. It appears you have been granted access to additional holiday content. Press the special button in the candy pail to enter the Halloween hub. Det er den der. This DLC pack is nothing themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose. So, have fun. Jamen, der er purpose i den DLC, men jeg tænker, vi gemmer Dreadbear til efter vi har taget det første del igen. Hvad der galt med min hånd? Okay, den virker igen nu. Okay. Der burde ikke have været mere, vi kan gøre herude. Udover, der er den knap heromme, som vi skal bruge senere i spillet. Men jeg tror bare, det er på tide, at vi hopper ind i Five Nights at Freddy's 1. Vi er her. Der er tape. Det tager jeg. Okay, jeg tror, jeg gik en tak opad. Hey, Scott! Sådan der på speaker. Tror jeg, var der ikke en? Jo, der var en coin i hvert fald. Oh, lag. Okay, sådan der. Det er ikke glemt at tænke bag mig. Kan jeg åbne dem her? Nej. Jeg rydder lige så godt rydde op. Burde jeg ikke have en sortevand her i stedet, når jeg tænker over det? Der har vi dem. Hvad? Bunny! Hey, jeg synes nok, jeg mindste var et eller andet. Jeg kan ikke huske, er Golden Freddy inde i det her spil, der? Jeg kan ikke se i posteren, så det går ikke ud fra. Kan jeg slukke den her? Det kan man! Nice! Hvor er han? Bunny? Hvor er han? Står han dernede? Bunny? Der har vi ham. The bite, yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now concerning your nej, det ved jeg faktisk ikke. The only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters... Chica! Chica, hvor er du på vej hen? Hun er ude i, i køkkenet. Bunny. Han går nedad.
Tror det er noget med, at du kan se ham, uden faktisk at tænde lyset, hvis jeg husker rigtigt. Jo. Jo, det kan man. Åh oh, jo, han står der stadig. Chica er deroppe. Åh, oh, hey. Ah, fuck, Chica. Okay, Bunny er væk. Ja. Hvor er den? Hvor gik han hen? Bunny? Og der står han. Det er faktisk skræmmende etteren her. Chica? Hun er der. Hun går forbi. Og det har jeg det helt fint med. Hvad? Nej. Ingen problemer. Lægger bare mellem dem. Hej Chica. Jeg ved ikke, at... Er det kun for mig, at jeg kan se dem uden at tænde lyset, eller kan I også gøre det? Jeg ved ikke, jeg kan tydeligt se Chica stå lige der i hvert fald. Og det gør det nemt at spare strømmen. For se. Fuck, jeg kan bare lukke dørene. 42% på 5 af hjemme. Jeg behøver ikke det her. Jeg behøver ikke gøre noget længere. Fuck, hun gik. Fuck dig, Chica. Hey Foxy. Jeg føler, at der bare et eller andet med Foxy i det her spil. Jeg ved ikke, er det det her spil, jeg tænker på, eller noget helt andet med, hvis du... Han rammer den ene dør, så løber han rundt og prøver den anden dør bagefter. Jeg ved det ikke. Jeg er der ikke på. Bunny han bevæger sig nedad. Jeg kan se ham lige der. Igen, jeg har masser af strøm til resten af natten. Hvor gik Chica overhovedet hen? Yes! Easy! Stræk hænderne. Knæk fingrene, sådan der. Det var easy. Jeg er inde i kassen. Men jeg drejede mig, sådan der. Easy. Plus trap. Ready! Han er ikke så meget, jeg kan med dig. Væk. Continue. Væk med dig. Congratulations. It appears you have been granted access to additional holiday content. Vil han sige det hver evig eneste gang? To enter the Halloween hub. Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday theme. Jeg fik et tape, jeg skulle lytte til. Du synes bare, du siger stille. Er William herinde? Nej. Have you ever heard of a guillotine paper slicer? It sounds like but it's an actual piece of office equipment. I didn't even know we had one in the supply room. I guess they're more common at businesses that do a lot of graphic design work. I remember seeing one when I was still in school, and even then, I knew how dangerous it looked. Mm-hmm. I was always afraid of losing a finger. That seems so silly now. Jeremy used to do design work. I guess that's how he knew it was there. Ja, og det igen, det betyder absolut intet. Absolut intet betyder det. Congratulations. It appears you have fuck it. Lad mig hoppe ind, så han stopper med at sige det der. Det er godt nok irriterende. Hey, Dreadbear. Jeg vil gerne have gemt dig til senere, men spillet tvang mig til det. Der har vi Withered Bunny. Jeg så noget dernede. Det er bare Chica, tror jeg. Lyden igen, tak. Det er Chica. Freddy og Foxy, er de herude et sted også? Ikke af, hvad jeg kan se. Nå. Okay, lad os bare hoppe ind, og så hoppe tilbage igen med det samme. Ja. Han har absolut intet at sige til mig her.
Men nu har det været det der op, det er Five Nights at Freddy's 4-huset, hvis I er interesseret i loven, og ikke er jeg af det så meget. Men lidt hype, man låst op. Og det er rigtigt, det er kun dem her. Okay, det her, det kan I glæde jer til i slutningen af serien. Uanset hvad, jeg tager intet af det her nu. Jeg vil bare have, at Handy Unit vil tige stille. Omkring at jeg har... Jeg vil også have en hold op med at sige det her. That there may be visual artifacts left behind from the beta testing phase of development. If you see any such artifacts, we recommend that you not interact with them. We'll weed them out eventually. There's no guarantee that we'll weed them out eventually. Ja, det gjorde I ikke i hvert fald. Okay. Det var nat 1. Nat 2. Nu burde Foxy gå i gang. Og... det betyder, at jeg får et problem mere at holde øje med. Ja, det er så subtitle, what? Ja, ja. Ja, hey, de bliver mere active, jeg ved det. Wow, hvad sker der med mit kamera? Nej, jeg vil være lidt højere. Sådan der. Og kan man igen teoretisk set, jeg behøver kun kigge på Foxy, for at vi kunne se, når Bonnie og Chica er ved dørene. Oh, Bonnie. Og der kom Chica. Ah, shit. Derinde. Bonnie! Åh, der har vi ham. Lad os lige stille Foxy. Det er ingenting, jeg kan forstå med det her spiller. Foxy! I det originale spiller. Du holder ham tilbage ved at bare åbne kameraet. Du behøver ikke kigge på ham. Du skal bare have kameraet tændt på et eller andet. Men i det her spil, jeg ved ikke rigtig, hvordan han fungerer der. Fuck, den kommer. Men igen, teoretisk set, du behøver ikke kigge på ham, for du kan høre, når han begynder at løbe. Så hvis du reagerer hurtigt nok... Bonnie. Han kommer. Han kommer. Hvor Chica? Ingen steder. Løs, hvor er Chica? Der går hun. Hvor kom du fra, Chica? Foxy, lad være. Hvorfor gjorde kameraet det der? Chica, væk med dig. Bonnie burde vel også snart komme. Det er fint. Bare spare strøm. Han er der ikke. Chica er der dog stadig. Bonnie kommer vist nu. Nej. Der er intet. Chica er væk. Super. Hvor er Bonnie? Bonnie. Hvordan kom du derhen? Bare hold øje med Foxy, hold øje med dørene. Hold øje med Foxy, hold øje med dørene. Der kommer han. Jeg må lige tjekke. Bonnie, du står stadig dernede. Bonnie hopper tilbage. Ja, det er fint med... Chica. Tæller det der? Jeg lukker.
Ja, det gjorde mig lidt bekymret, det der. Fordi hvis du lyser på dem, når du går for... Når de går forbi... Så... Starter det et jumpscare. Hvor er Bonnie? Ah, fuck Freddy! Hvor er Bonnie? Hvor er han? Hvor er fuck, det er Freddy? Der har vi Bonnie. Chica er væk. Suk lyset! Og det kan jeg på 35% før mig hjemme, jeg burde. Hvad sagde? Hvor er de henne? Jesus Christ, Freddy, du bevæger dig hurtigere. Nu. Det er kun en anden nat! Ah, fuck, jeg kan gøre det her. Det. Igen, Freddy, han bliver bare et problem, når han kommer hen til døren, nej. Men igen, måske sker det ved næste nat, så hurtigt som han bevæger sig. Han er allerede i køkkenet! Han burde da bevæge sig langsommere, når du kigger på ham. Yes, easy. Jeg er bare så god, jeg er. Men jeg vil sige, det første Five Nights at Freddy's i VR her, det er stressende. Det er stressende, det er. Høj, høj. Jeg er for tæt på, føler jeg. Yay, fast fudge bar. 250 kalorier. Oh, er lækkert. Lækkert. Hej, William. Okay, vi har vel bare ind i nat 3. Okay, jeg tror, jeg ved, hvad jeg gør nu. Jeg tager alle normal game modes'ene først, og så bagefter, så tager jeg backlight nightmare mode der. Bare fordi jeg kan mærke, at jeg ikke kan holde til at have det her headset på for længe gange. Okay, step 1, sluk den der. Jeg ved det. Chica, fuck. Jeg kigger lige på hende, og så gik hun. Ah, Bonnie også. Ah, Foxy også, goddammit. De bevæger sig hurtigt i nat. Chica er i køkkenet, det er helt fint. Nej, Foxy. Ikke så hurtigt. Bonnie står stadig der og kigger i køkkenet. Det har det helt fint med det her. Det går fint. Kigger er der. Oj. Nej, det var lyden af kameraet. Ingen problemer. Ingen problemer. Magisk telefonene. Nå. Hvor er de? Bonnie er derinde. Det er bare i orden. Chica kan jeg ikke finde længere. Freddy bevæger sig. Oh, Foxy, shit. Oh, Chica bevæger sig nedad. Bevæger sig nedad, det er helt fint. Bonnie, men hvor er Bonnie? Bonnie er der. Okay, vær forberedt på Chica, hun kom der. Jeg behøver ikke spille strøm på lyset. Fuck dig, Freddy. Bonnie står stadig der. Chica er væk. Bonnie nærmer sig. Hvor er Chica? Luk. Jeg tror, hvis du skal vente på, at han stopper med at lave de lyde der. Hvad jeg kunne. Jo, hvis du åbner for tidligt, så dræber han dig. I det originale spiller. Fuck, Freddy.
I det originale spil, der åbner du bare med det samme rampdøren, og så var han væk. I det her spil, der bliver han faktisk stående og græsser. Chica bevæger sig bare nedad. Hun kom lige der. Hun går. Bonnie? Bonnie bevæger sig nedad. Fuck, de er der begge. De er der begge to. Der kommer Chica. Freddy! Bonnie står stadig der. Det er stressende det her. Okay, Chica er væk. Men Bonnie? Bonnie kommer lige om lidt. Men igen, jeg sparer rigtig godt strøm. Hey Bonnie. Men prøv at se, Freddy ankommer. Bonnie er der stadig. Det er svært at se, om han er... Fuck, han står lige derude. Hvor Chica overhovedet henne? Hun er ikke i døren. Bonnie er væk. Super. Der kommer hun. De er der begge, der er to lige der. Ja, vi lukker bare den med det samme. Hvor er Bonnie henne? Åh, Bonnie. Okay, nu er Freddy uden for min dør. Jeg er fucked. Jeg er fucked, men jeg har masser af strøm. Ja, han er væk, men vi har Freddy lige der. Taktikken for at spare strøm her er en gang imellem. Bare lige åbne døren og så luk den, så sparer du lige måske 1% eller 2. Som burde være nok til, at du kan overleve på de høje sværhedsgrader. Yes! Jeg mindst det, taktikken er i hvert fald. Selvom igen, hvis du sparer nok strøm, så burde det ikke være nødvendigt. Ja, ja, oj. Kommer tættere og tættere på den kasse, føler jeg. Nej! Jeg vidste bare med det samme, at jeg ikke så noget, at Flushback ville komme. Blokerer med hænderne. Fucking hell. Det er lige meget, hvis jeg hopper... Det burde stadig tælle, som jeg har gennemført en af tre, det der. Ja, det gjorde det. Gudskelov. Vent lidt. Der ser jeg et eller andet. Hvad er det, der glimter her om bagved? Hvad er det, der glimter her om bagved? Ved jeg ikke, men det går ikke godt på mine... Jeg havde alle dem her engang. Jeg havde dem alle. Nom, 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 nom. Okay, jeg kan ikke æde det. Er der noget her i? Nej, ja. Okay, uanset hvad, jeg skal nok få alle collectible items. Fuck dig, William. På et eller andet tidspunkt. I DLC'en er der nogle gode nogle. Nå. Okay, nat 4. Okay, men jeg tænker, jeg tager bare en af hver. Der hele Five Nights at Freddy's 1 normal mode i et afsnit. Hele Five Nights at Freddy's 2 normal mode i et andet afsnit. Og så når jeg har taget alle normal mode, så tænker jeg, at jeg tager et afsnit med alle tre hard modes bagefter. Bare sådan til 1, 2 og 3 i hvert fald. Okay, først og fremmest. Gør mig høj, ikke så høj. Oh, jeg groede i vejret pludselig. Holy hell. Sådan her. Shit, mit skrald. Og backroom, jeg går ikke ind i det backroom, det kan jeg godt fortælle dig. The fuck? Hørte jeg lige Chica i køkkenet, før hun var der? Det er telefonopkaldet. Og der var Cassidy, der dræbte ham, Hvorfor Cassidy dræber phone guy, ved vi ikke. Bonnie er der, Chica er der. Freddy er der, der er styr på dem alle. Fucking hell, Freddy. Oh,
Chica, chica. Chica, bør komme herned. Om lidt. Dår. Oh, Bunny er flyttet sig. Chica? Åh, oh, nej, nej. Oh, hej Bunny. Og der har vi Chica. Hey, du. Kan man trykke på den der oppe? Jeg vil ikke kunne nå, men kan man? Hvad er det for en lyd, jeg hører? Der er et eller andet, der foregår i virkeligheden. Sådan ude fra mit vindue. Hvor er Bunny egentlig henne? Hvor er Bunny? Hvor er Bunny? Og der har vi ham. Oh, hey Chica, du kom hurtigt. Bunny er der ikke, så jeg kan godt åbne dørene. Spar al den strøm, vi kan. Og Freddy er der. Bunny er der. Chica er væk. Super. Jeg ved dog ikke, hvor hun gik hen. Fucking hell. Fuck af, Bunny. Chica nærmer sig os. Jeg er faktisk lavt på strøm i forhold til, hvad jeg helst ville. Hey. Det er Chica, der kommer. Jo, kommer. Hun går forbi. Freddy er der nu. Bunny er væk. Super. Hvad? Der kom Chica. Det går så lydløst. Vent lidt. Ha! Jeg kan se en Chica ved at tænde det lys herovre. Det giver rigtig god mening. Hvor er Bunny? Der har vi ham. Og hun er væk. Men jo, Freddy han nærmer sig. 4 AM, 45%. Jeg kan mærke, at jeg bruger mere og mere strøm i hvert fald. Puh. Det er lige meget. Fordi det handler bare om at... Hold op. Rådet kold. Hvad skete der? Slap af og fuck Freddy. Det er det, det handler om. Der kom Chica. Altså 4 AM, det er fint, du vil... Så når... Du rammer 4 AM, der vil du helst have 33% strøm cirka. Og det er ikke fordi... Det går dårligt for mig med strøm. Freddy er der ikke endnu. Kan jeg se Freddy i døren egentlig? Altså hvad, det finder jeg ud af snart. Christ! Oh, hey Freddy. Oh nej, Chica i døren også. Og oh, Bunny kommer ned nu. Ja, han gør. Han går forbi. Chica i døren. Fuck. Okay. Okay. Åh, oh, vi kommer ned på nitty gritty lige nu. Jeg kan ikke åbne døren, når Chica er der. Lige meget. Det bør... Ja, jeg skulle lige til at sige, det burde gå. Jeg er bare så god, jeg er. Men igen. Jeg må fjerne, at der er en nat til. Oh. Exotic butters. Oh. Åh, det var guddommeligt. Åh, det var lækkert. We went to great lengths to create an authentic VR experience, including using scanned photographs for reference and using original performance routines where applicable. Ja, yeah. Original performance routines, som betyder, at de fandt gamle animatronics, scannede dem ind, inklusive springtraps, som led til ham der. Jeg tror, det er det, vi... Tror loven af i hvert fald. Men ja, det var hele Five Nights at Freddy's 1 klaret. Der er en femte nat
inde i. Jeg tror, det er backlight mode, det her det hedder. Uanset hvad, vi gemmer backlight mode til senere. Og så i næste afsnit, så tager vi 2'eren, så tager vi et afsnit med 3'erne. Og så derefter, så tager vi alle 3 nat 5 og en lille bonus. Derefter, men det kræver, at vi har taget alle de andre ting først i normal. Men nu har set hvad. Jeg skal lige have en fast bar. Det var ikke en fast. Au! Det var mit headset. Jeg skal lige have en fast bar. Og så tænker jeg, at jeg slutter af for nu. Og tak fordi I så med alle sammen. Hvis du kunne lide videoen, skænd gerne et like. Forestil dig en tommelfinger der, giv den et like. Og hvis du ser flere af de videoer, jeg laver, så giv endelig et subscribe. Og så vil jeg se jer i næste afsnit af Five Nights at Freddy's VR. Hej hej!